hvor Tommy Christensen er med i stedet for Torben Frank. Der er flere ændringer på FC Portos hold. Nummer 3 er ny, nummer 4 er ny, og nummer 6 er ny. Og nummer 8, Casagrande, kom med i anden halvleg for 14 dage siden. Han er altså med fra starten her. Vi skal nok regne med, at Casagrande og Futre skal ligge fremme, og så skal Gomes med nummer 9, anføreren, ligge bag de på bænken sammen med spillerne, mens altså den almindelige træner Ebbe Skovdal sidder oppe på tilskuerpladserne. Claus Nielsen skal have frispark. Det er allerede efter 10 sekunder. Det får Brøndby god brug for Claus Nielsens lynende hurtige ryg. En af de hurtigste spillere i Danmarksturneringen. Topscorer de seneste 2 år i Danmarksturneringen. Udmærket sted for et kanonskud af Lars Olsen. Scorede på hjemmebane mod Håndved. Et Brøndbys første Europapokalkamp netop fra den position. Det er Lars Olsen. Udmærket skrueskud og også udmærket reddet af Josef Mlinarsik. God start af Brøndby her allerede i kampens første minut. Slipper uden om muren, men godt kommet ned af Mlinarsik. John Jensen. Claus Nielsen. Altså. Gult kort. Det anfører Gomes. Så er linjen lagt fra dommer Nemets side. Halvandet minut er der spillet. Og kampens første advarsel. Der er kun en enkelt spiller mere på det portugisiske hold, som i forvejen har en advarsel. Det er nummer 7, Frasco. Per Steffensen med nummer 9. Hvad skal vi skyde på? Der er tilskuere vel omkring en snes 1000. Det højeste, der har været her i Københavns Idrætspark til en Europapokalkamp. Det var for 20 år siden, eller 19,5. 40.600 til Hvidovre Real Madrid. 20.000 er godt i dagens Danmark. Og i denne kølige aften. Ja, der er simpelthen ikke noget at bebrejde portugiserne. De spiller henholdende. Det gjorde Brøndby jo for 14 dage siden nede i Porto. Skal jo forsvare denne 1-0's føring portugiserne. Casagrande prøver at filme sig til et frispark, mener dommer Nemeth. Og det går der med. Claus Nielsen. Det var frispark. Ja. Og nummer 7. Frasco. Som træner Skovdal sagde, altså de første kvarter 20 minutter. Kan det blive til Brøndby-scoring, så kan alt ske. Også det historiske øjeblik for dansk fodbold. Stort frispark. Og Ole Madsen mod Casagrande. Det købt sidste år for 1 million kroner fra den brasilianske klub Corinthians. Og er efter sigende blot på en mellemstation på vej til italiensk fodbold. Futre. Og skal de lægge mærke til nummer 10, Futre. Det sultede grusomt af sine medspillere i første halvleg i Portugal. Og han kan en masse med en fodbold. Indkast. Nummer 2, Pinto. Frispark til Ole Madsen.
Nej, indkast. Det er der flot for. Steffensen i luften. Den meget offensive bak, i hvert fald for 14 dage siden, Joao Pinto. Og frispark til Brøndby. Ja, Brøndby har en vind, vil jeg kalde det. Ikke en blæst, men de har den med sig i første halvleg. Det kan få betydning for Peter Schmeichels i forvejen meget, meget lange både udspark og udkast. Der er etableret mange farlige, hurtige kontraangreb netop på Schmeichels evner i den retning. Nummer 3 her er en af de nye hos portugiserne. 3 nye i forhold til kampen. For 14 dage siden. Inácio hedder han, markeringsspiller på venstre side som regel. Nummer 5, Celso. Vores store spiller. For 2 uger siden. Steffensen ned i en tackling mod Gomes. Og Solsen ind til Kent Nielsen. Ja, det er noget af det, vi gerne skulle se hos Brøndby, at de spiller sig ud af forsvarssituationerne i stedet for som for 14 dage siden. Sparke lidt for febrilsk, når de erobrer bolden. Kræver så voldsomme kræfter at skulle erobre den igen, efter så at sige har afgivet den frivilligt. Mlinagic. Frasco med nummer 7. Godt kommet tilbage af Vilfort. Ro på det. Casagrande. Klart meningen, at Casagrande og Futre skal etablere et bandesamarbejde med hurtige afleveringer indbyrdes i Brøndbys midterforsvar. Så forholdsvis tunge Kent Nielsen og Lars Olsen skal udspilles på den måde. Østergaard mod Futre. Gomes, der ligger bagved og skal fodre frontangriberne. Og så Peter Schmeichel frem til Futre, selvfølgelig. Og her ser de med brillerne, er det et blå jakke, er det formand Per Bjerregaard, lige til venstre for ham, den afløsende træner Arne Nielsen. Han har 4 gange tidligere stået i spidsen for Brøndbys første hold, selvom han normalt træner andet holdet. Han har aldrig tabt de gange. Det er også et godt varsel. Jensen. John Jensen. Lars Olsen med fremme. Madsen, ro på det. Godt, der kommer Per Steffensen og åbner venstre siden. Og Østergaard. Lars Olsen. Oha, det er farligt at tabe det, Lars Olsen. Kommer kontraangrebet. Casagrande, Futre er gået med på midten, men der kommer Ole Østergaard. Meget påpasselig Ole Østergaard i sine markeringer af Futre. Det så vi også for 14 dage siden. Nå. Virkelig sjældent Futre slap helt fri, og så var der som regel en ekstra Brøndby-spiller til at hjælpe. Ole Madsen. Henrik Jensen. Claus Nielsen. Godt kombinationsspil her. Per Steffensen. Og der er ikke nogen. Jeg lægger mærke til, hvor Brøndby forløbig overholder taktikken med at lægge pres på modspillerne her langt fremme på banen.
Men der er ingen tvivl om, nu har de allerede nu kunne konstatere, hvem der er de mest boldsikre af disse 22 spillere. Det er så afgjort de 11 portugisere. De første 10 minutter er gået. Ingen scoring. Steffensen. John Jensen. Gomez. Portugiserne bruger Brøndbys taktik fra den første kamp med at lade Brøndby komme ned til den sidste tredjedel af banen, og der angriber de så danskerne massivt. Kutter. Glimrende tackling, det er Kent Nielsen. João Pinto. Der fløjtet for Brøndby frispark for skub. John Jensen. Gomez. Nielsen. Claus Nielsen. Der er frispark. Suger lidt magen til den, som han også fik i Portugal. Det var nummer 4. De nye forsvarere, Lima Pereira, der gik ind og blokerede. Der. Op med benet i maven på Claus Nielsen, der heldigvis er frisk igen. Uden for billedet står Per Steffensen, som har et forrygende godt venstre ben. John Jensen er der også. Det er meningen, at Porto ikke skal vide, hvem af dem der har tænkt sig at sparke. Lars Olsen. Og der kommer Steffensen. Henrik Jensen. John Jensen. Ikke frispark. Jeg synes, dommeren egentlig har ret. Han takler på bolden. Det er til gengæld frispark. Og det Casagrande, der ligger og ømmer sig. Lad os se. Der kommer en glidende tackling, og den kommer så afgjort på bolden. Ja, der bliver kastet snebolde ind ude fra publikums side. Det er ikke godt. Der sidder jo en observatør fra UEFA. Det kan koste bøde til klubben.
til Brøndby. Og det der er værre, det kan også koste retten til at have hjemmebane i en eventuel semifinale. For situationen en gang til. Lidende tackling. Han takler med venstre benet på benet af John Jensen og med højre benet på bolden. Det gik altså værst ud over ham selv. 8 Casagrande. Og herefter godt et kvarterspil af portugiserne, altså 10 mand, mens Casagrande behandles. Frasco nummer 7. Over til Inacio. Til Kim nummer 6. Stillingen efter det første kvarter. Brøndby har præget kampen. Der er kun et enkelt farligt forsøg, og det er blevet til frispark af Lars Olsen, som Mlinarczyk klarede. Frasco. Lars Olsen. Henrik Jensen. Brøndbyerne skulle gerne have Henrik Jensen væsentligt mere med, end vi så det i Porto. Som spilfordeler, organisator på midtbanen. Steffensen i luften. Og portugisisk frispark. Og portugiserne er klar til at sætte nummer 13, brasilianeren Guardi ind, i stedet for den anden brasilianer Casagrande, som nu er blevet placeret på en borger ude ved sidelinjen. Uden farlige futre. Ole Østergaard blev udplaceret derude. Futre ned til baglinjen. Virker dejligt sikker i sine indgreb ude i straffesparkfeltet. Peter Schmeichel, en stor gevinst for Brøndby. Nyt frispark mod Claus Nielsen. Nyt gult kort til nummer 6, Kim. Kampens andet gule kort. Det første efter bare 1,5 minut til anfører Gomes. Det andet her efter 18 minutter til Kim. Vilfort i luften. Vilfort igen. Jeg var ikke klar over, at han faktisk havde ganske meget plads bagud. John Henriksen, Junker Brandesvej i Vejle, bedes henvende sig i kontrolrummet under sædetribunen. Det var John Henriksen, Junker Brandesvej i Vejle, der bedes henvende sig i kontrolrummet under sædetribunen. Jensen, godt stukket der til John Jensen. Ja, der var lidt af det.
Det var ikke John Jensen, det var Bjarne Jensen. Vi skal nok bruge flere mellemstationer, Brøndby. Jeg tror også, det er det, Vilfort siger. Når der er plads til dem på midtbanen, hvad der ganske ofte er. Og ikke andet så for at få ro over eget spil. Gang i kombinationsspillet. Bestemt. Endnu har Porto ikke sat reserve ind for Casagrande. Det kommer nu. Casagrande er taget ud, og ind kommer altså nummer 13, Guardi Filho. En anden brasilianer, som brillerede i sidste års Europapokalturnering ved at score 3 mål på hjemmebane mod Barcelona i anden runde, men Barcelona havde vundet den første kamp 3-0. Her blev det kun 3-1, så der røg portugiserne altså ud. Offensiv midtbanespiller Guardi. Østbak igen mod Claus Nielsen. Steffensen sparker. Ole Østergaard. Kent Nielsen. Ja. Han har scoret et enkelt mål for sin nye klub, Brøndby, efter overgangen fra Brøndshøj, Kent Nielsen. I en af træningskampene forud for disse 2 Europapokalkampe. Træner Artur Kolke, som har spillet her i Idrætsparken i øvrigt. For 13 år siden mod Vandløse i en pokalvindernes Europapokal. Der spillede han for Benfica og vandt de 4-1 og 4-0 i Portugal. John Jensen. Futre. Se hans temposkift. Styrende over de fodskifte. Og det er godt kommet imellem, og så Peter Schmeichel. Første reelt store chance til portugiserne, til den nye mand, Guardi. Efter 23 minutter. Det var først Per Steffensen, og så Ole Østergaard og Peter Schmeichel. Olsen. Østergaard. Vilfort har det svært i hovedspillet med Celso. Er udmærket fyret af. Værdig skud af John Jensen. Men også godt set af Mlinaric. Og trukket godt igennem med højre benet, og så op mod målhjørnet. Der er Mlinaric. Nielsen. Madsen åbner venstre siden. Ole Østergaard følger Futre. Guardi inde på midten med kun Kent Nielsen til at vogte sig. Futre. Guardi stryder imellem. Og der var Kent Nielsen. Godt dansk forsvarsspil der.
Nu er de første 25 minutter gået, og nu er det altså, hvis spillerne skal følge Ebbe Skovdals taktik, så skal de til at trække tempoet lidt ned, forsøge at få pusten igen. Og Steffensen. Bjarne Jensen. Ja, det overligger Henrik Jensen. Vilfort. Første hjørnespark i kampen. Og vi skal 26 minutter ind i den. Brøndby har hentet Kent Nielsen frem i straffesparkfeltet. Og så bliver Lars Olsen og Ole Madsen hjemme og passer på portugisernes eneste mand frem i Guardi. Det er Steffensen. Det er tæt på et selvmål. Stor reaktion af målmand Minasic, og så farligt spil. Ja. Der laver en farlig spil, Vilfort. Foreløbig en god præstation af dommer Lars Nemeth. Nu er der frispark. To mand låser benet på John Jensen. Frispark. Der er nummer 11, André. Henrik Jensen. Vilfort i luften. Og Kent Nielsen var det, der var fremme. Dansk frispark begået af nummer 13, Guardi. Claus Nielsen. Østergaard. John Jensen. Prøver at komme på skudhold. Steffensen. Eller Henrik Jensen var det. Kent Nielsen. Ja. Jeg kan ikke se, at de ikke prøver noget, Brøndby. Men det er meget, meget svært for dem at dirke kompakte portugisiske forsvar op. Agtigt lige så svært, som det var for portugiserne for 14 dage siden. Jeg tror, vi er oppe på over 25.000 tilskuere her i Københavns Idrætspark. Henrik Jensen. Claus Nielsen med på midten. Der Claus Nielsen. Der skulle nok være driblet indad på banen i stedet for. Han kan meget med en fodbold, den lille futre. Nu er det helt fri der. Offside. Og det er virkelig for dumt. Guardi, han har faktisk hele venstre siden at spille på. Skal bare holde sin linje.
forhindrer den offside. Vilfort. Ej. Lidt heldigt, at han slipper fri. Meget uheldigt, at han ikke får scoret sit tredje Europacup-mål. Største chance for at løbe i kampen. Det er Lima Pereira, der hætter bolden lige hen for fødderne af Vilfort, og så kikser han sparket. Kampens absolut største chance efter små 31 minutter. Claus Nielsen laver frispark. Klart mod Frasco. Her har de stillingen efter den første halve time. Og det er ikke nok for Brøndby, efter at portugiserne vandt hjemmekampen med 1-0. Putter. Gomes. Frasco. Blokeret der af Bjarne Nielsen. Auction. Gomes mod Henrik Jensen. Nielsen igen med fremme i straffesparkfeltet. Igen ude med reven mod Claus Nielsen. Det er også nogle meget snævre og overraskende træk, han tager en gang imellem Claus Nielsen, og det medfører meget ofte frispark, som i mange tilfælde ikke var tilsigtet. Han hægter altså lige benet der. John Jensen. Ignacio med fremme den gang. Gomes. Guardi. Og Schmeichel. Ja, linjevogteren flager for offside. Det har dommeren ikke set. God stikning fra Henrik Jensen der frem til Vilfort. Claus Nielsen. Ja, der bliver hjørnespark. Han bare gå. ...34,5 minut er der spillet af første halvleg. Endnu ingen scoring. Det er guld værd for Brøndby, hvis du kommer med. Det er defensivt. Og han er stærk ude i feltet, Josef Mlinacic.
Vi har en efterlysning. 33 år rutineret målmand med 38 landskampe for Polen bag sig. Under sædetribunen. Det var René Hansen fra Østerbro, der blev henvendt sig i samarittavagten under sædetribunen. Lars Nielsen godt med i kombinationen her. Henrik Jensen. Bjarne Jensen. Ole Madsen. John Jensen. Et træk ind mod midten, og så prøver at fyre af. Ole Madsen med fremme, helt fremme endda. Og så skal den være der. Yep! Målscorer Per Steffensen på et perfekt oplæg fra Ole Madsen. Efter 36 minutter spil er Brøndby foran med et mål imod 0. Per Steffensens første mål i Europapokalturneringen. Herligt at se Ole Madsen for en gangs skyld gå med helt frem i angrebet, og bolden kunne simpelthen ikke ligge bedre for pandebrasken af Per Steffensen. Se bare her. Og masser af tid til at overveje, hvor han vil sætte bolden til venstre for Mlinarczyk. 1-0 til Brøndby. Perfekt. Simpelthen perfekt. Og herligt for Brøndby her. 8 minutter før pausen nu. Per Steffensen i luften. 1-0. Ole Madsen, der lagde op til målet. Han er som regel meget påpasselig med sine defensive pligter, så det er forholdsvis sjældent, at han går med helt frem til baglinjen. Men jeg skal sandelig love for, når han gør det, så var det effektivt. Dejligt at se. Herligt tidspunkt også. Nu er det vigtigt de næste par minutter at få holdt denne stilling. Kim Vilfort, der indtil da havde haft den største Brøndby-chance, skød udenom, men det har Per Steffensen nu kompenseret for. Og dejligt spil af Bjarne Jensen til udspiller. Lars Nielsen ind i strafsparkfeltet og fyrer af. Ja, et enkelt træk mere havde været på sin plads der. Okay. Ja, som stillingen er nu, skulle den også stå det efter 90 minutter, så står den på forlænget spilletid. Og hvis det er heller ingen afgørelse af, ja, så er der strafsparkkonkurrence, men bare et scoret mål mere, så undgår man det. Nummer 6 Kim. 11 André. Højspark. Utrolig værdifuldt, hvis Brøndby kan gå glade op i omklædningsrummet, snakke om noget positivt. Også at der er kommet resultat ud af de mange anstrengelser i første halvleg. Celso sparker, pas på hans langskud. Og det gør Peter Schmeichel også. Så det for 2 uger siden, hvor dynende farlig han er med sine frispark, Celso.
Ignacio. Kim. Futre. Pas på. Nej, han prøver at filme sig til et strafspark. Det er helt klart, at han spiller på at få et straffespark. Han kaster sig, inden han overhovedet bliver rørt. Han burde have en advarsel, når dommeren dømmer frispark her. Prøv at se det her. Se, han har allerede der. Har han allerede kastet sig. Han bliver endnu ikke rørt. Fortæller noget om dommer Nemets klasse, at han ikke går på det. Der mangler 3,5 minutter af første halvleg. Stillingen altså 1-0 til Brøndby. Og dermed står de to hold lige efter den første kamp for 2 uger siden, som Porto vandt 1-0. Målscorer Per Steffensen. Oplægger Ole Madsen med nummer 5. Langt mere facon over Brøndbys spil denne gang. Specielt når de spiller sig ud af forsvarssituationer. Spiller sig ud, sparker sig ud af dem. Det er det. Ole Madsen åbner i venstre side. John Jensen hjælper ham. Vilfort. Og der kommer målscorer Steffensen. Ja, der er fløjtet for offside. – 23 år er han, Per Steffensen. Tidligere Hvidovre. Fornuftigt at Brøndby nu at holde på bolden. Bevare føringen til pausen. Intet der haster lige i øjeblikket. Henrik Jensen. Det var bare skuddet, ja. Han har foreløbig gjort det godt. Josef Mlinasic. Og Nielsen mod Celso. Kim i venstre siden. Frispark. Det er både John Jensen. Godt rykke Lars Olsen. Bjarne Jensen. Den hjælper.
og frispark. Der får løbet spillet 45,5 minut, men det er klart, at dommeren har lagt en del tid til, da Casagrande i det 20. minut lå til behandling. Men her er første halvleg overstået, og første halvleg vil jeg nok sige vel over. Det er så vigtigt, at Brøndby nu kan bevare rytmen fra første halvleg. Vilfort. Claus Nielsen. Og frispark. Porto. Det er gået af den evigt arbejdende, evigt slidende John Jensen. Og det er nummer 7. Frasco, der øver sig. Henrik Jensen. Vilfort. Lægger sin bold godt. Henrik Jensen. Derude ligger Per Steffensen. John Jensen kommer med i venstre side. Per Steffensen. Henrik Jensen er gået godt med i højre siden. Der er ikke rigtig hjælp. Ja, linjevogteren vinkler bolden ude. Henrik Jensen protesterer voldsomt. Det skal han ikke gøre alt for længe. Han har en advarsel fra tidligere i denne turnering, Henrik Jensen. Claus Nielsen. Nej, der vil få det ikke med. Kent Nielsen. Steffensen. John Jensen overlapper igen. Det er i venstre siden. Per Steffensen, kan han komme til baglinjen? Nej. Ja, frisk forsøg af John Jensen. De fryser. Ikke engang med anstand nede på den portugisiske bænk. Det er bestemt heller ikke kuldegrader, de er vant til, da Brøndby spillede i Porto for 14 dage siden. Der var det 10-12 grader varmt. Klokken 8:30 om aftenen. Porto ligger jo ud til Atlanterhavet. Dansk frispark. Ja, de forsøger at kombinere sig igennem nu, Brøndby. Portugisiske spil hænger ikke rigtig sammen. Claus Nielsen. John Jensen. Celso. Han har ingen plads fået futre mod Ole Østergaard foreløbig. Absolut ingen. Den er farlig, Ole Madsen. Guardi. Det skaber mindelser om landsholdets intelligente forsvarsspil, det vi ser fra Brøndbys side. Og det gør publikumstemningen i øvrigt også en utrolig storartet opbakning af Brøndby.
Ja, den er ude. Hele bolden er over stregen. Og så er der indkast. Nu er det Minusik, som har vinden i ryggen og kan sparke langt. Celso. Pinto med fremme denne gang. Og det er portugisernes første hjørnespark her. 6 minutter ind i anden halvleg. Man blev 2 i første. Og det ene var meget tæt på at udløse et portugisisk selvmål. Fodret. Fløjtet for dansk. Frispark. At spillerne forlanger mere end denne massive publikumsopbakning. Sosen. Kim nummer 6. Kombinerer som en udmærket boldsikrer af de portugiserne, men fremdrift er der ikke rigtigt at score. Jensen rykker i højre siden. Så. Steffensen, Østergaard, John Jensen. Claus Nielsen går i hullet derinde på midten. Claus Nielsen. Rykker i det rigtige øjeblik, Claus Nielsen. Og John Jensen ved det. Ind mellem 2 mand, og der er han rykkede Claus Nielsen. Celso for fod på. Vilfort. Steffensen skal forsøge at finde Vilfort. Nej. Ud. Fordel. Godt se, hvad der var med. John Jensen. Frispark.
Lars Olsen, Per Steffensen igen. Steffensen. Claus Nielsen skal forsøge at komme op der. Og gået frem af Mlinasik. Henrik Jensen. Bjarne Jensen. Guardi prøver at rykke i position. Og den ordner Smeichel. Han er utrolig robust, Peter Smeichel. Og sine kun 23 år. Han flytter man ikke så nemt. Så kommer der en ny Brøndby-spiller og hjælper sin holdkammerat. Butra og Ole Østergaard. Arne Nielsen med den blå frakke i midten. Og servetræneren for Ebbe Skovdal, som jo har en kampskarantæne fra kampen i Portugal. Sidder et eller andet sted op på tilskuerpladserne i Ebbe Skovdal. Frispark. Efter tackling mod Henrik Jensen. Og Solsen sparker. Vilfort i luften. Guardi har foreløbig kun Futre med fremme. Ikke der Futre, men også Ole Østergaard. Kim. Oha, Guardi og Ole Østergaard. Rasko nummer 7. Steffensen. Henrik Jensen. Frispark. Ja, det er en af de situationer, hvor jeg synes, de lige går om det samme stød, men der er det mange gange fordele at have hjemmebane.
Lars Olsen. Ja, sådan ser det ud efter det første kvarter af anden halvleg. Og med den stilling af de to hold lige vidt. Vilfort i luften med 2 mand. Det går hele tiden ind i feltet på disse lange bolde, Kim Vilfort, for at true i luften, eventuelt hætte bolden ned for fødderne af Claus Nielsen. Den ligger lidt for højt, men det er alligevel Vilfort, der rammer den. Guardi. Claus Nielsen. Og Solsen med fremme. Claus Nielsen! Og så et ryg. Kæmpe chance skabt af en herlig dybstikning fra Lars Olsen. Og så lige akkurat ikke plads nok til Claus Nielsen. Rykker ellers godt i hullet her. Der, og så går bolden ind i fødderne på ham selv. Og ud til målspark. Stor Brøndby chance igen. Vidunderligt set denne indenomstikning. Godt rykker Claus Nielsen. Og så løber den ikke så hurtigt, som han tror. Den kunne godt blive advarsel, den tackling. Jeg ser, den kommer her. Fra over 7 Frasko. Det er så købet, at han sparker ud efter Per Steffensen, da han er faldet. Kent Nielsen med fremme i strafsparkfeltet igen. Står helt ude i kanten og venter på denne aflevering fra Per Steffensen. Vilfort. Højspark. En halv meter uden for feltet. Kommer den igen. Vilfort går imod bolden. Og tackles på benet. Ja, han kan score på den der, Lars Olsen, hvis han kan få den udenom muren. Så når Mlinarczyk ikke at reagere, det tror jeg ikke på. Men en massiv 6-mands portugisisk mur. Lars Olsen.
Den vel nærmest snuser til overliggeren. Der går Henrik Jensen ud af muren. Ah, den er pænt over den. Steffensen, Vilfort, ikke hurtigt nok der. Jensen i venstre siden. Lars Nielsen. Så Pinto. To Brøndby-angriber er begyndt at varme op. Brian Laudrup og Tommy Christensen. Han har spillet 22 minutter, og det er omkring den halve time, at Brøndby måske skal begynde at satse på et overraskelsesmoment i angrebet. Futre. Østergaard laver frispark. Her har de 17-årige Brian Laudrup, lillebror til Michael Laudrup, og der har de Tommy Christensen med en fortid i AGF, blandt andre klubber. Også PSV Eindhoven, den spanske klub Elche, og så 2 engelske klubber. Jørgen Jensen og Østergaard og Smeichel. Kim. Kent Nielsen har spillet en forrygende stærk stopper hos Brøndby. Jan Jensen. Lars Nielsen. Ole Madsen. Claus Nielsen. Der er ikke plads til ham. Hele tiden 2 mand omkring Claus Nielsen. Vilfort med 2 mand omkring sig. Henrik Jensen. Gomes. Kim. Dansk indkast. Der mangler 20 minutter
af denne uhyre spændende kvartfinale i mesterholdenes Europaturnering. Skal det virkelig lykkes det første danske fuldprofessionelle hold at gå videre til semifinalen? Hvad med her? Guardi. Der tror jeg, at chancen kiksede for Brøndby. Lynhurtigt kontraangreb. Flat skud af Guardi overlister Peter Schmeichel. Og skuffelsen står malet i de stakkels Brøndby-spilleres ansigter. Guardi, et lynhurtigt rygmanden, der afløste Casagrande, skyder ved nærmeste stolpe. Schmeichel når ikke ud. Og nu skal Brøndby score 2 mål mere for at komme videre. Var det virkelig farvel til Brøndby her i anden halvlejes 26. minut. Nu kan de lige så godt chance med at sætte Brian Laudrup og eller Tommy Christensen i. Guardi Filio har måske nu sikret semifinalepladsen for Porto. Og nu er situationen den, at dette mål, i tilfælde af at Brøndby skulle score 1 til, så er dette Porto-mål dobbelt så meget værd. Scoret på udebane, så derfor skal Brøndby have 2 mål mere nu for at komme i semifinalen. Men okay, det er ikke umuligt. Ja, sådan kan fodboldlivet være så uhyre ondt, ofte synes så forfærdeligt uretfærdigt. Brøndby har præget denne kamp, og også haft chancerne. De fryser så meget, så de dårligt kan få glæden frem i ansigterne. De portugisiske reserver. Nielsen alene fremme. Ingen støtte. Gomes. Futre. Og det er Guardi igen. Futre. Og Pinto. Minutter mangler der. Henrik Hansen, Tommy Christensen, Brian Laudrup står ude og venter på at komme ind. Og det bliver, så vidt jeg kan se, både Tommy Christensen og Brian Laudrup. De er begge i gang med at tage overtrækstøjet af. Det er en satsning, og den er nok rigtig. Situationen er meget svær for Brøndby nu. Et kvarter før afslutningen. To angriber skal sættes ind for Brøndby. Så skal 2 tilbageværende midtbanespillere tage det store slag.
Jensen. Gomez. Offside inde på midten. Og så kommer en dobbeltudskiftning hos Brøndby. Der mangler nok et kvarter. Henrik Jensen og Claus Nielsen går ud. Tommy Christensen med nummer 12. Og Brian Laudrup med nummer 14. Brian, der fylder 18 år på søndag, kommer ind i det sidste kvarter. Altså 2 angriber og 1 midtbanespiller og en angriber. Jensen. Ja, den har så meget skroning, så den bliver her. Østergaard, Tommy Christensen. Og frisk bakke inde på midten. Østergaard. Jeg synes, det er helt i orden, at Brøndby nu sat sig fuldt offensivt. Brian Laudrup kan en masse bold. Minder i spillestil meget om broren. Kommer derned til med nummer 14. Tommy Christensen. Tommy Christensen kom jo ind i Brøndbys første hjemmekampen mod Håndved og scorede. Portugiserne vil også have en udskiftning nu. Den ikke endnu i hvert fald. Brian. Futre ned og hjælpe. Steffensen. Vilfort. Ja, hjørnespark. Det er Vilfort en svær tæmning, men får alligevel fyret af. Frasco går ud for FC Porto. Og ind kommer nummer 14, en forsvarer. Han var med i den første kamp, hvor han spillede forstopper, Eduardo Luis. Og det er der heller ikke noget at sige til en midtbanespiller for en forsvarsgardering. Vilfort. Ja, Steffensen. Milinasic. Ja, det er som om optimismen er gået lidt ud af Brøndby. Men det må også være svært. At dirigere en kamp, som de har gjort. Og tjent flere mål end det ene, det var blevet til. Og så kommer pludselig den iskolde spand vand. Vi kan lave det op. Østergaard. Jensen.
Brøndbys 6. Europapokalkamp. Til sammenligning skal det siges, at det er FC Portos 95. 20. Det fortæller noget om, hvilken storklub Brøndby er op imod her. Og måske også ryger ud imod. Men okay, 10 minutter er der til at ændre på den affære. Futre, og gang skyld. Er der plads til ham? 3 Brøndby-spillere ligger fremme. Gomes. Futre. Kvarti prøver at rykke i hul. Lars Olsen Kvarti, eller Futre. Godt gået frem af Schmeichel. Det er klart, at der kan komme blottelser nu på Brøndby med den offensiv, de er slået ind på. Dansk frispark. John Jensen. Tommy Christensen er lige ved at fange bolden på tåspidsen. Vi har fået tilskuertallet. Kampen bliver overvejet 22.000 tilskuere. Det officielle tilskuertal kom i højtaleren 22.000. Og det er det 8. bedste til en dansk Europapokalkamp her i Københavns Idrætspark. Det havde AGF mod Bayern München. Ja, det var godt nok i Aarhus. Det var i 79. Ja, Brian Laudrup. Ej. En scoring her med 7 minutter igen. Små 7 minutter. Kunne have skabt underværker. Ja, han har kun været på banen i 8 minutter. Laudrup. Vinklen bliver meget spids. Og sparket ikke præcis nok. Det viser altså, at det ikke er umuligt. Endnu i hvert fald. Ja, frispark af Ole Østergaard mod Futre.
Christensen. Laudrup. Tommy Christensen. Vilfort. Flot, flot. Kanonskud af John Jensen. Tommy Christensen. John Jensen. Nielsen er med frem i straffesparkfeltet for Lavers. Kom igen, Brøndby. Og så 2 mod 2 i den modsatte ende. Hurtige futre og målscorer Kvarti har de der. Nødbremse trukket af Ole Østergaard bliver korrekt advarsel. Kampens tredje, 2 i første halvleg til spillere fra Porto, og nu Ole Østergaard. 3,5 minutter igen. Og så gør Libero selv så klar til et af sine kanonskud. Det er Sverige Uruguay. Ja, han har været et bestemt ikke behageligt bekendtskab for Brøndby. Nummer 13, Kvarti. Og kom ind efter 21 minutter spil. Og scorede et mål, var tæt på igen her. Dansk frispark. Sådan er de bestemt ikke lystige kendsgerninger. Og et tappert kæmpende, lange perioder, strålende spillende Brøndby-hold. Per Steffensen. Frispark til Ole Østergaard. Et minut mangler der. Men 2 mål skal Brøndby lave. Jensen. Tommy Christensen. Kent Nielsen, der ligger helt fremme i forreste kæde. AGF har forsøgt sig i en kvartfinale i 1960 i denne turnering. Vejle og B9 har forsøgt sig i pokalvindernes turnering. Ingen af dem var i nærheden af en semifinaleplads. Brøndby har været så tæt på. Og så formentlig alligevel ikke. Tommy Christensen.
Ja, der er spillet et halvt minut. Mere end 45 i denne halvleg. Og det var nok sidste mulighed at kastes med snebolde mod portugisernes målmand Mlinacic. Et dyb skuffelse over dette resultat. FC Porto